bit. Jeg tager lige den anden side nu. It's the other side. André! Co ty tu robisz? Okay, lad os stemme dig. Du må ikke lige holde op. Åh, vi lover det hele. Lad være med at skabe dig.
har brændt mig. Jeg faldt i brændnælderne. Nå, det var ikke så godt, Basket. Spis nu din mad. Thank you.